og velkommen til videoen omkring mængdeberegning, hvor vi ser på nogle af de mest basisberegninger i kemisk mængdeberegning. Vi skal se på densitet, molmasse og stofmængde. Det første vi ser på, det er de enheder og størrelser, som vi skal se på i videoen. Her kan I altid gå tilbage til det her skema og se, hvad det er, de forskellige størrelser har for symboler, kort forklaring og deres enhed. Og vi ser på masse og volumen, densitet, stofmængde og molmasse. Det første vi ser på er densitet. Densitet angiver, hvor meget et mol eller en opløsning vejer per volumenenhed. Og den regnes med følgende formel. Den hedder rho lig med lille m over store V, eller densitet lig med massen over divideret med volumen. Formlen den kan så laves om, så vi også kan udregne de andre størrelser, hvis man har to andre. Her ser vi massen lig med densiteten gange volumen, eller volumen, som er lig med densiteten over massen. Vi skal prøve at beregne noget omkring densitet, og vi tager et eksempel, hvor vi skal beregne densiteten i en opløsning af sukker, hvor 50 ml af en opløsning har en masse på 53 gram. Vi bruger formlen om, at densiteten er lig med massen over volumen, og så ser vi, at densiteten for sukkervand, den er lig med 53 gram divideret med 50 ml, og det bliver 1,06 gram per milliliter. Nu er det jeres tur, og I får den første opgave. Fra saltvand fra det døde hav, det vejer 20 ml saltvand, 0,0252 gram. Og I skal beregne densiteten for havvandet i det døde hav i gram per liter. Værsgo. Her kommer svaret så. Vi har densiteten for havvandet. Der har vi massen øverst. Så det er den ligning, som hedder densiteten er lige med massen divideret med volumen. Og massen, det var som vi så heroppe, 0,025 gram. Og så har vi lavet 20 ml, det er volumen, den har vi lavet om til liter ved at dividere med 1000. Og så får vi 0,02 liter. Når vi regner det, så får vi 1,28 gram per liter. I får en opgave til. Magnesiums densitet er 1,738 gram per centimeter i træde. Det er det, man typisk måler densitet i, den enhed, man bruger til densitet for et metal. Og centimeter i træde, eller kubikcentimeter, det er det samme som en milliliter. Og hvad er massen så af magnesium, hvis vi har 10 ml magnesium? Værsgo. Her kommer svaret. Det er massen lige med densitet gange med volumen. Så vi siger, at 1,738 gram per centimeter i træde gange 10 cm i træde for milliliter og kubikcentimeter var det samme. Og så får vi 17,38 gram. Det næste vi skal se på, det er stofmængde. Og stofmængde det er et begreb, som beskriver, hvor mange atomer eller molekyler vi har i en bestemt mængde af et stof. Men da vi i 1 ml vand har et meget stort antal vandmolekyler, så anvender vi begrebet mol, for at vores beregninger bliver lidt mere praktiske. Ellers så skulle vi sætte 10 opløftet til minus eller til 23 bag ved dem alle sammen. Et mol, det er altså 6,02 gange 10 i 23 enheder. Det her tal det kaldes også for Avogadros konstant, og der er mange flere decimaler, når man slår det op. Det her det er rundet af, og vi kan se, at det er jo et meget stort tal. For at forstå enheden mol lidt bedre, kan det være en idé at sammenligne det med et dusin. Et dusin kender I som 12 enheder. Man kan sammenligne det med snes, som I kender som 20 enheder. Og så er et mol simpelthen bare
på samme måde 6,02 gange 10 i 23 enheder. Stofmængdes symbol det er lille n, og dets enhed er mol. Hvis vi skal bruge stofmængde i vores kemiske mængdeberegninger, så skal vi også kunne udregne størrelsen molmasse. Og her der skal vi kende til atommasse, formelmasse og molmassen. Atommassen det er så et atoms vægt, og vi bruger enheden unit. Formelmassen det er så et molekyles vægt i enheden unit. Molmassen udtrykker, hvor mange gram per mol af et stof vejer, og det er lavet sådan, at et atommasse eller formelmasse, som er angivet i unit, det er det samme tal som molmassen, men den har så i stedet for enheden gram per mol. Og vi kan se her, har vi formelmassen for vand, og formelmassen for vand, når vi har regnet den ud, den er 18,02 unit. Og hvis vi skal lave det om til molmasse, så er det bare 18,02 gram per mol. Molmassens symbol, den er store M, og enheden er gram per mol. Og når vi laver kemiske mængdeberegninger, så er det typisk molmassen, vi bruger. Vi skal prøve at beregne molmassen og formelmassen. Vi beregner molmassen og formelmassen på vand, som består af hydrogen og oxygen, og så finder vi deres masser, deres molmasse eller atommasse i det periodiske system. Det står hernede på det her 1,008 for hydrogen og 15,9994 for oxygen. Nogle gange i det periodiske system står det oppe i hjørnet eller i det andet hjørne, alt efter hvordan lige netop det periodiske system har designet tallene. Og det vil altså sige, at et hydrogen vejer 1,008 gram per mol, og et hydrogenatom vejer 1,08 unit, hvorimod oxygen vejer 15,994 gram per mol, men et oxygenatom vejer 15,994 unit. Så nu udregner vi molmassen for vand. Vi finder hydrogens molmasse, den er 1,008 gram per mol, husk altid enheden. Og så ganger vi det med 2, fordi i hvert vandmolekyle er der jo 2 hydrogen. Og så ser vi på oxygen, det er 15,9994 gram per mol, og der er 1 i hver molekyle, så vi skal ikke gange med noget. Og så får vi, at den er 18,02 gram per mol. Og det er selvfølgelig rundet op. Formelmassen det er så præcis det samme, men vi ændrer bare enhederne unit i stedet for gram per mol. Vi prøver at tage et eksempel på, hvordan man skal lave det. Så nu er det jeres tur, og I skal udregne molmassen for molekylerne metan, CH4, og for glukose, C6H12O6. Værsgo. Og her kommer svaret så. Vi starter med metan. Molmassen for metan, der har vi et carbonatom. Carbon kan vi se her, det er 12,0011 gram per mol. Og der er kun et. Og så har vi hydrogen, 1,008 gram per mol. Og så ganger vi det med 4, fordi der er 4 i hvert molekyle. Så får vi 16,043 gram per mol. Så kommer glukoses molmasse. Og glukoses molmasse, den ser vi så her, 12,011 carbons molmasse. Og så skal vi gange med 6, for der er 6 carbon i hvert molekyle. Det samme som med hydrogen, 1,008 gram per mol gange 12, for der er 12 i hver. Og til sidst oxygen, 15,9994 gram per mol, og så gange 6, fordi der er 6 oxygen i hvert molekyle. Når vi så regner det her regnestykke ud, så får vi, at molmassen for glukose, den er 180,156 gram per mol. Nu kan vi se på udregning af stofmængde. Og stofmængde kan blandt andet udregnes ud fra den følgende formel,
Og den her formel, den er rigtig, rigtig vigtig at huske, fordi den skal I bruge i mange sammenhænge fremover. Den hedder lille n lige med lille m over store M. Og det vil altså sige, at stofmængden er lige med massen divideret med molmassen. Det kan vi så omskrive til, at massen er lige med stofmængden gange molmassen, eller molmassen er lige med massen divideret med stofmængden. Vi tager et eksempel på udregning. Hvad er stofmængden af 10 gram metan? Vi udregner først molmassen af metan, det har vi allerede gjort, og får 16,043 gram per mol. Så bruger vi den her formel, at stofmængden lige med massen divideret med molmassen. Så stofmængden af metan, den er altså så 10 gram, som var massen, vi fik her. Og så molmassen nedenunder 16,043 gram per mol, så vi fik her. Og så får vi 0,623 mol, fordi gram går ud med gram, når det ser sådan her ud. I får en anden opgave, opgave 4. I skal udregne stofmængden af 5 gram glukose. Værsgo. Og her har vi svaret. Først så udregner vi molmassen som tidligere til 180. Så bruger vi formlen n lige med lille m over store M. Og så får vi, at stofmængden af glukose 5 gram divideret med 180,156 gram per mol og får 0,28 mol. Nu prøver vi at bruge samme formel og beregne massen, og vi beregner massen af 0,6 mol glukose. Vi starter først med at finde molmassen, og så bruger vi den her formel lille m lige med lille n gange store M, altså massen lige med stofmængden gange molmassen. Sætter det vores tal ind i ligningen, så får vi 0,6 mol gange med 180,156 gram per mol, det var glukoses molmasse, og får altså 108,094 gram glukose. Så er det jeres tur med opgave 5, og I skal beregne massen af 5 mol metan. Og her får I svaret. Så først så udregner vi massen af metan, som vi gjorde før, til 16,043 gram per mol. Og så bruger vi formlen massen lige med stofmængden gange molmassen. Det gør vi her. Så massen af metan, den er 3 mol gange med 16,043 gram per mol. Og så får vi altså 48,129 gram, fordi når vi har det her, så går mol ud med mol. Denne her mol kan krydses ud, og denne her mol kan krydses ud. Det var opgaven omkring stofmængde, og jeg kan gå videre til videoen med mængdeberegninger, eller lave nogle flere opgaver for at øve det her. Tak for nu.